råvareforsyning blandt andet, og det så ud til for bare for et år siden at være måske en lidt større udfordring, end det så ud til nu med de sidste tal, som vi så i går, og den udvidelse af økologiske landbrugsregler, som nu er på vej. Økologi er både idealisme, og det er realisme. Idealisme som en grundbåret idé omkring en måde at producere og forvalte naturen på, og realisme som en grundtanke om at omsætte det produktionsform til også at have et forretningsperspektiv. For selvom de fleste af os formentlig gerne med mellemrum vil leve af de idealistiske idéer, så ved vi godt, at der er en realisme at fange det ind i. Og for regeringen er det helt altafgørende, at vores økologi den er drevet af markedet. Et er, at vi som producenter eller forbrugere er drevet af en ideologisk grundtanke, men det er markedet, der holder hånden under en økologisk produktion, for der er nogen, der skal sælge den og købe den vare, som er fra vores økologiske. Det er væsentligt for mig, at den sektor kan vokse, og det er derfor, regeringen har sagt, at vi understøtter den økologiske produktion i Danmark i at kunne udvikle sig. Økologerne kan lære de konventionelle kan lære økologerne. Derfor er det væsentligt i det arbejde, vi har, at der er et tæt samspil. Og derfor glæder det mig også, at der er et stort engagement, både for Økologisk Landsforening, for Landbrug og Fødevare osv. i udviklingen af det her. Vi er ret hurtigt kommet frem til den fælles vision, der ligger i arbejdet. Nemlig, at den førerposition, som Danmark har for økologien, den skal fastholdes, og den skal sikres, og den skal måske endda udbygges. Der er meget store krav, der er meget store forventninger til forbrugerne. Det har vi haft en stor respekt for i teamet, at de forventninger, dem skal vi også sikre, at de i fremtiden bliver opfyldt. Stærk tro på, at efterspørgselen efter økologi vil fortsætte. Men det kræver udvikling, og det kræver, at vi er klar til at understøtte den. Så har du også lidt at læse i posten. God læsehøst. Tak for det. Tak.